Jeg er sikker på, at hvis Malte ikke var bøsse, så ville han være en fantastisk elsker. Hallo? Man kan da godt være en god elsker, selvom man er unormal. Hold da op. Har du noget imod bøsser, Edvard? Jamen, Edvard er da bange for bøsser. Det er det ikke. Jeg er da ikke bange for bøsser. Jeg forstår bare ikke bøsseks. Ligesom to små skaldede mænd, der render hovedet indenanden hele tiden. Nå, mænd har da også et hul. Som ligesom er skabt til et andet, ikke også? Det ved jeg da ikke. I potter tit kreds omkring det hul, ikke? Ikke for pokker. Som sulten kat omkring en pakke leverpostej. Det får man jo heller ikke nogen børn af. Glem kendskab. Dengang Edvard og jeg elskede hinanden, der snakkede vi da også tit om børn lige indtil vi fik Lillepær. Ja. Nå, nu er Lillepær op. På mange måder blev jeres barneerstatning, jo. For helvede da. Er det egentlig strengt, hvis nu ens mand har en helt okay sædkvalitet, så er begyndt at lede efter en sæddonor? Kvinder skal da have friheden til at bruge den sæd, de vil have. Ja, desuden har Ip jo aldrig ville. Måske I kunne tale bare en lille smule højere. Jeg tror, der sidder nede på 5, der ikke kan høre, hvad I siger. Det må også være svært, når nu han er så stor. Nej, for satan. Jamen, det tænker jeg da tit på, når I står sådan ved siden af hinanden, og nu han er så stor, og du er så bitte. Ja, hvordan han sådan overhovedet kan nå ind? Ja, sådan rent teknisk. Altså. Oh, jamen, så som regel, så står han jo også kun lige udenfor og titter ind. Du ved, sådan lidt ligesom en lille pige med små sikker. Hallo!